Hej Mathias. Hej, Jamen, vi to, vi har vores egen lille bogklub, der er i hvert fald. som vi kalder Boghingsten. Og der læser vi jo en bog hver eneste uge. Og den her uge, der har vi valgt at læse den fantastiske bog, der hedder En mand, der hedder Ove. Og den er jo skrevet af svenskeren Frederik Backman. Og jeg tænkte, om du ikke lige ville give et kort resumé af vores bog. Jo, vi starter ud med at møde en mand, der hedder Ove. Han er 59 år, og han kører Saab. Han har altid kørt Saab, og han er generelt en mand, der har nogle faste rammer, han lever i. Og vi starter med at møde ham hvor han er ved at købe en datamat i en IT-forretning. Og det han egentlig gerne vil have, det er en iPad. Men han påstår stærkt, at det er en datamat, og ekspedienten går lidt i panik, da han ikke rigtig ved, hvad det er for en datamat, han mener. Men igennem bogen, så finder vi så ud af, at Ove han har en kone. Han har i hvert fald haft en kone, som hedder Sonja. Hun er desværre død af noget kræft. Og vi finder så ud af, at Ove han er altså alene grundet det. Og han er sur på hele verden, fordi han mener, at det er hele verdens skyld, at hun er død. Og så en dag, så bliver hans verden af vrede forstyrret af, at der er en høj dansk mand med sin højgravide iranske kæreste, som bakker hans postkasse ned med en trailer. Selvom der på et skilt står, at bilkørslen i boligområdet er forbudt. Det vil Ove ikke finde sig i. Det vil han ikke. Så derfor så går han ud og begynder at råbe af dem og sige, så lad mig da køre den ind for jer, den skide trailer. Og det udvikler sig det her forhold mellem de to parter, hvor at Ove og især den iranske kvinde får et meget tæt forhold, hvor at kvinden på meget temperamentfuldt iransk vis forsøger at opdrage Ove. Og som handlingen skrider frem, så finder vi så ud af mere og mere om Ove og hans liv. Og vi finder ud af, at han på en ferie til Spanien, på en busferie, imens hans kone lå og sov til middag, fordi hun var gravid, så gik Ove rundt og hjalp lokalbefolkningen med at ordne deres huse og hegn og sådan noget. Og så da de så skulle hjem fra den her ferie med bus, så opdager Ove, at chaufføren han lugter af vin, men de kører alligevel med bussen, og så på et tidspunkt så kører den fulde chauffør galt, og bussen vælter, og det ender med, at Sonja hun bliver invalid, hun bliver lam i benene, og det barn, som hun havde i maven, det bliver, skal man sige, fordrevet. Det lever i hvert fald ikke længere. Det gør det ikke nej. Det bliver altså Ove selvfølgelig meget bitter over, det er derfor, han er sur resten af romanen. Men så, når han møder hende her kvinden, Parvene, som sådan det udtales, men så i hvert fald, så får han fornyet livsglæde, og han møder en masse nye mennesker, for blandt andet en kat, som han utrolig godt kan lide. Det kommer vi til senere. Og ja, han prøver så at tage livet af sig selv, for at komme sammen med sin kone Sonja igen, som han savner rigtig meget. Det går ikke så godt for ham. Han prøver blandt andet at skyde sig selv, det kan han ikke få sig selv til. Og han prøver at hoppe ud foran et tog, men det kan han ikke få sig selv til, fordi det vil jo sænke togtrafikken og ødelægge noget for andre. Og det hele, det ender så med, at Ove grundet sit dårlige hjerte kommer på hospitalet, fordi han hisser sig for meget op. Og får så at vide, at du har måske nogle måneder tilbage at leve i, måske et år tilbage at leve i. Og det udnytter han så til at være en form for morfar for hende her, den iranske kvindes børn, og er rigtig god mod dem på sin egen måde. Og det ender så med, at han dør. Han sover ind ved siden af sin nyerhvervede kat, og forhåbentlig bliver han genforenet med sin Sonja i himlen. Det er i hvert fald hans store mål. Det er det. Og det er jo, altså, det som der gør bogen virkelig interessant at læse, og virkelig en rigtig god oplevelse at læse. Det synes jeg i hvert fald er altså selve Ove. Han er jo en fantastisk mand. Altså han lever efter et meget retskaffent verdensbillede. Han synes, at tingene de skal være på sin plads, og han vil gøre sådan set, hvad der skal til for at fikse det, som der er galt. Og det er også det, som du fortalte om, at han hjælper dem med at få den trailer væk, og han hjælper med at bygge ramper rundt omkring, fordi det skal gøres. Og altså i starten, så kan man jo ikke rigtig lide Ove.
Fordi at han er den her meget typiske gamle sure mand. Men når man så kommer mere med ind i hans historie og hans forhold med Sonja, hans afdøde kone, så kommer man virkelig til at holde af ham, selvom han er sur og vred. Fordi han er et godt menneske. Og hvad synes du egentlig ellers om vores gode gamle Ove? Jamen, man kan jo tage fat på nogle af hans udvikling igennem bogen. Det kan man jo. Vi ser jo til at starte med, som bliver sagt, at han er meget sur og gnaven grundet sin kones død. Men så da han møder den her iranske kvinde, så bliver han mere og mere åben for omverdenen og begynder egentlig at have mere og mere at leve for. Mm-hmm. Og han prøver gennem hele bogen, altså livet af sig selv, men vi ser, at når han møder den her iranske kvinde, og ligesom får et forhold til hendes familie og til hende, så begynder han at have noget at leve for, og prøver egentlig ikke at tage livet af sig selv. Mm. Og det er virkelig spændende, hvordan, altså at selvom bogen har så mange sørgelige aspekter, altså hans lyst til at dræbe sig selv, og hans tab af sin kone osv., så er det en sjov bog. Altså det er jo, man har virkelig et smil på læben hele tiden, når man læser den. Synes du ikke det, Mathias? Jamen i hvert fald. Ja. Også, så får man så også nogle tårer i øjnene, når det så begynder at gå rigtig skidt for vores kære Ove. Men det er skrevet på en rigtig, rigtig god måde. Altså på den måde, hvor det bare er nemt at læse, og nemt at bladre videre. Og hvor man bare får sympati med alle karaktererne i virkeligheden. Og det er også en bog, der er svær at ligge. Ikke fordi den er sådan voldsomt spændende, fordi der sker ikke så meget, men det er fordi, den er så betagende, og så god, at man bare kan lægge den fra sig. Ja, fordi Ove, han er den her mand, som man møder hele tiden i virkeligheden. Ja. Og så bare det der med at komme helt ind i, hvad der ligger til grund for, at han er, som han er. Altså hans barndom og hans unge voksen alder, den er helt fyldt med drama. Men han er i virkeligheden en stille og rolig mand, medmindre han bliver irriteret til sådan en grad, at han går helt amok. Det er rigtigt, ja. Men han vil bare gerne have, at verden er på den rigtige måde. Ja, i hvert fald på hans. Ja, præcis. Ja. Og det er jo også, det er også derfor, at hans forhold med forskellige personer er rigtig, rigtig spændende at følge. Fordi at hans forhold med hans kone for eksempel, det var et meget umage match, kan man vist roligt sige. Fordi Sonja, hun var en meget blid kvinde, smuk, blid kvinde. Mens Ove, han var en meget, meget stille og egentlig hård mand på ydersiden i hvert fald. Kan du finde på andre sammenligninger med andre mennesker? Altså vi ser jo for eksempel, hvis man nu sammenligner for eksempel Ove og så den kat, han får. Det er ikke et menneske, men det er okay. Det er ikke et menneske, men alligevel, vi ser, der er utrolig mange ligheder, og Ove sætter utrolig stor pris på katten. Fordi at katten virker egentlig ligesom Ove. Den siger ikke så meget som Ove, men den siger lidt, og den forholder sig egentlig, hvad skal man sige, på en måde, ligesom Ove han gør. Han kan godt lide den kat her. Og det har jo noget at gøre med, at den sagt ikke siger så meget, og at, ja, hvad skal man sige, den passer i det hele taget godt på Ove, og den måde Ove beskriver katten på, som om at katten godt forstår, hvad det han siger, og som om katten reagerer på det, hvad det er, han gør. Som den på en måde har en samtale med ham, på den måde han godt kan lide. Altså det er en samtale, hvor der ikke bliver sagt så meget, men der bliver sagt det, der skal siges. Ja, det karakteriserer Ove meget godt, synes jeg. Det ser vi også i de forhold, han har til Rune, hans gamle ven. Ja. At de er begge to folk, der ikke siger så meget, men når de så endelig siger noget, så siger de det, der skal siges, og de siger konkret og kort, hvordan det er. Og det er også i forholdet med Rune, at den her satire, som der virkelig gennemsyrer romanen, virkelig skinner igennem, synes jeg. Fordi der er rigtig mange ting, som der virker helt åndssvagt med deres skænderier og så videre. De kommer op og skændes over, hvilken bil de har, og hvordan et hegn skal bygges, og hvem der skal styre ejerforeningen, og så videre, og så videre. Og det hele virker så absurd, fordi de er så ens, de to mænd. At de så skal skændes over noget som så simpelt som sådan nogle ting. Det er sjovt at læse om, i hvert fald. Ja. Men i hvert fald, hvis du skulle vurdere bogen, Mathias. Ja, så vil jeg sige, at det er tæt på den bedste bog, jeg har læst. Jamen, jeg er meget enig. Fordi den er så, hvad skal man sige,
man læser den til at starte med og tænker, nej, nu skal jeg læse 300 sider med en sur gammel mand. Men så kommer man ind i hovedet på ham, og fordi det er jo en mand, man møder i hverdagen sidste her, den sådan middelaldrende sure mand, ikke? Kommer ind i hovedet på ham og forstår, hvordan han tænker, og hvor hæder en mand han egentlig er, og hjælper andre, og ligger egentlig ikke så stor vægt i det. Og så er det bare en meget smuk bog, og som sagt før, at det er ikke en bog, som er sådan spændende i handlingen, som gør, at du har lyst til at vende den næste side. Det er fordi, den er så god, at du har lyst til at vende den næste side, og det synes jeg, det er en vigtig pointe omkring den her bog. Ja, jeg synes også, altså, der er virkelig meget kvalitet i plottet, men også altså, i sproget. Bestemt. Fordi det er ikke, altså man kunne godt forestille sig, at sådan nogle tunge emner som død og så videre godt kunne blive lidt deprimerende at læse, men det er bare, altså ikke skrevet nødvendigvis i et nemt sprog, men i hvert fald i et sprog med en let tone på den måde. Vi siger også, at den måde, der bliver skrevet på, der bliver brugt utrolig mange replikker, når der sker noget handling. Vi ser også, at den måde, det bliver skrevet på de her replikker, det er med udråbstegner, med stor skrift. Så det bliver virkelig tydeliggjort, hvordan tingene bliver sagt på, uden at man behøver at skrive bagved, at Ove råbte. Man kan godt se det ud fra den måde, det er skrevet på med udråbstegner og store bogstaver, at han var meget sur der, ikke? Ja, helt enig. Og det, som der også fastholder ens interesse, det synes jeg også er det der med, at for hvert kapitel, så får vi sådan nærmest en ny vinkel på det hele. Man kan starte med at være, for eksempel vi starter jo in medias res, hvor vi starter i nutiden med den her trailer, og så skifter det så mellem nutiden og fortiden, hvor han var sammen med Sonja, så nogle forskellige flashbacks der. Ja. Og det gør så også ens forståelse af Ove mere og mere dyb, og det, altså nærmest eksponentielt mere og mere spændende. Bestemt. Ja. Og man ser også i enden, der man sådan, det er sådan en bog, man utrolig godt kan lide, fordi den ender så godt. Ja. Den ender sådan en bog skal ende, ikke? Ja, det er nok også noget af det, som der gør, at man husker bogen rigtig godt. Det er den slutning. Ja. Fordi der er mange bøger, som er spændende at læse, mens man læser det, men så er slutningen sådan lidt, så lægger man bare bogen, og så er man videre. Men den her, den gjorde virkelig et stort indtryk på mig. Meget. Også fordi, især i det sidste brev, som Ove han efterlader hende her, den iranske nabokone, der skriver han meget kort og meget præcist, hvem der skal have hvad. Men han lægger også vægt på, at han skal nå at sige til hende, det største kompliment, han vil nok have givet nogen i meget lang tid. Han siger, at du er ikke nogen jubelidiot. Og det i sig selv er ikke noget stort kompliment, men når det kommer fra Ove, så er det et meget stort kompliment, som virkelig viser, at han virkelig sætter pris på hende, selvom han igennem sin væremåde og tanker egentlig forbander hende på en måde, ikke? Så det er nærmest ikke så meget Ove, der udvikler sig, det var også som der forstår ham bedre og bedre. Ja, det tror jeg. Fordi han har altid været, som han er. Det er bare lidt svært at se nogle gange. Ja. Så jeg synes, at det var et rigtig godt valg til den her uges bog. Bestemt. Altså det er virkelig kvalitetsbog. Det er bare et praktisk eksempel på en god roman. Synes du ikke det? Det synes jeg. Hvis du skulle give den nogle stjerner fra 1 til 5, hvor mange ville du så give den? Jamen, jeg vil give den 5 stjerner. Det vil jeg også. Jeg kunne næsten ikke gøre det bedre. Det var det for den her læseuge. Så jeg glæder mig til næste gang, vi mødes foran pejsen. Yes.